Έλεγε. Και να μας διαβέτουν φορεί τους σκούλες γεντάφτε κοινούς κουλτούρπρίστα, αλλά δεν είναι φλέρωση. For det første, selvfølgelig dit filmarbejde, at det slet og ret er ganske imponerende. Trods din unge alder, har du gennem mere end 20 år givet os fortællinger, der har samlet os foran det store lærred. Fra festens godarbejdende film kom sammen, over jagtens portræt af provinsbyens skræmmende mekanismer, til kollektivets fortælling om omkostningerne, i nogle tilfælde ved at have frihed, og fællesskab. Det er det godt for, måske nævne et par af dine mange film, og det er nok de film, vi kender dig allerbedst for. Du har høstet et hav af store priser, både danske og internationale, for dit arbejde. Det er også værd at bemærke, at det er hele det filmiske arbejde, der er blevet prisbelønnet som instruktør, og du har vist, at du kan få det bedste frem i alle, der medvirker i en filmproduktion, og det er bare flot. Du får også prisen for dit mod som kunstner. Du viser os vores samtid. Du giver os historier, der udforsker det, der sker også mellem. Du takler de svære emner i en form, der bliver siddende i kroppen på de fleste, når de har set din film. Man bliver med din film grebet af den. Filmene viser, at virkeligheden måske også fra din hånd fremstår både kompliceret og også afgrundsdyb. Og selvom det kan være skræmmende at kigge ned i afgrunden, så er det måske også vigtigt at se, hvad der sker, så hvor alt sker så hurtigt, som det sker, at vi sjældent kommer helt ned under overfladen. Du tager os med, og det bliver vi alle sammen rige. Og så er du en af hovedarkitekterne bag os den fornyelse af filmsprog, som blev præsenteret i Dommer 95. fest. Og som mange filmskabere siden har været inspireret af, det kræver også kunstnerisk mod at udvikle det medie, man bruger til at fortælle historien. Du får også prisen for din udforskning af fællesskabet. Fællesskabet er nøglebegrebet. Det er sådan set også i en kommune, som jeg fortalte om i min første tale, på godt og ondt. Og det fællesskab og tema, det går igennem i mange af dine film. Et tema, som du udfolder og udforsker på meget forskellig vis. I en tid, hvor man nogle gange kan få det indtryk, at individualismen har sejret måske for meget, og alle har haft for stort tryk på, at man skal være sin egen lykkesmed, så minder dine film os alle om, at fællesskabet omkring os er uomgængeligt. Du har selv vokset op i et kollektiv lige her i nærheden, selvom du har slået fast, at din film kollektiv ikke er selvbiografisk. Så har jeg læst i et interview, at din opvækst i kollektivfællesskabet i Nordpå har været afgørende for dig som både menneske og som kunstner. Og nu tror nogen, at han er heller på, og det er han også, men det er bare for Københavns Kommune. Ingen måde om det, Thomas. Du er, hvor du skal være. Derfor er det også en stor glæde, at du igen har valgt Gentofte i hvert fald som din base. Nok er denne scene måske lidt for lille i forhold til dem, du ellers har indtaget i din prisoverrækkelse. Men jeg håber og tror, at du tænker på den som den hjemmebane, vi godt kan lide, at du tænker på i din film. Og også din tilværelse. Og så vil jeg godt bringe et citat til dig også fra det, du har sagt til den pressemeddelelse, som vi sendte ud. Hvor du siger, at det er meget meningsfyldt for dig at være tilbage, hvor du vokser op. Og du elsker at være tæt ved vandet og skoven. Og du har travlt i livet med en intens arbejde og en særlig tyngde og ro, som du kan lide herude i kommunen. Så det kunne jeg sådan set også godt skrive på. Og jeg kunne måske også gå under på det, du også tilføjer det. Nogle gange mere end andre. Hvor du siger, at din puls den falder 10%, hvor du er. Det kan vi måske også fordeles om. Men det, som også synes jeg er rigtig varmt, når du siger, at vi er midt i optagelsen, da jeg ringede til dig. Hvor du er væk fra din familie, og du savner både dem
og dine hjemlige rytmer. Og da jeg så ringede til dig, så sagde du, så var det lidt som at tale med hjemstavnens mand. Godt, at du så på den måde, synes jeg også, følte derhjemme i kommunen, selvom det var på lidt afstand. Thomas, rigtig, rigtig stort tillykke med prisen. Vi synes, den er meget, meget velfortjent. Og vi glæder os til alt, hvad du vil lave til os fremadrettet. Og det er også til at have dig som borger. Og den store delagtighed, som Thomas har i sin hverdag, ved at ikke bare være Gentofte borger, men også leve som Gentofte borger, med alt det positive, der ligger i det, som vi kun hører positivt omtalt, når man møder dig ude i byen, hjemme og boet, det er udsagt. Se, jeg har nogle ting og sager til dig, som du skal bare se her. Har jeg et diplom, som viser, du har fået den, som skal hænge sandsynligvis over din sæk. Og så har jeg sådan en drøm til dig, Thomas. Normalt så ville det være en tjek, men det er det ikke mere. Og det er 25.000 kroner, og de er skattefri, så du får ingen du lukrer ikke på det, som jeg normalt siger til folk, hvis de skal betale skat med de penge, de får, at de bor i landets billigste skattekommune. Stort tillykke med det, Thomas. Kulturudvalget, eller hvad den slags hedder. Og jeg vil gerne sige tak for din tale. Det var en god og lang og dyb tale. Og du ved mig, jeg havde altså ikke for dig, og det var over mig. Altså. Jeg sætter pris på det, du siger. Jeg sætter selvfølgelig også pris på checken, men jeg vil meget gerne honoreres for mod. Det er det bedste, jeg kan blive honoreret for. Og modigst er herhjemme. Det er rigtigt, at du ringede til mig. Jeg stod i udlandet med et filmhold på 250 mennesker og skulle lave eksplosioner og undervandsoptagelser og savnede min familie og savnede Charlotte Lund Skov og bageren. Jeg løber i Charlotte Lund Skov, men jeg slutter hos bageren. Hver dag. Ah, hvor gammel. Og det mindede mig om, at det var på tide at vende hjem. Og det mindede mig om, at vi er en række instruktører, de fleste af mine kolleger faktisk på min alder, som har forladt landet. Men det viser sig faktisk gang på gang, at det bedste vi laver, laver vi her. Og det er her vores mod udspringer fra, og det er her vi ved, det er det vi ved mest om, og det er her vi laver de mest nærværende film. Så nu vil jeg tage din check og sætte noget i Gentofte Bibliotek og skrive en film, der foregår i og omkring Gentofte Sø, måske Aarhus Gymnasium, og i hvert fald et rammer. Okay. Og jeg vil gerne sige tusind tak. Der var så vi er ikke helt færdige endnu. Den stol er bare beregnet til, at der skal ligge diplom og blomster og sæt. Nu sætter Thomas af den ene stol, og så vil jeg invitere herop Søren Vinterberg. Og sammen, jeg tror alle kender Søren Vinterberg. Velkommen til dig, Søren, også. Tillykke med din søns pris. Og det er en gang,
Jeg sætter dig ned der, og så får Thomas min mikrofon lige med et øjeblik. Og så har vi aftalt, at de to nu vil holde en lille kort dialog, som ikke er hensyn til det efterfølgende arrangement, bare mere end cirka 50 minutter. At sådan vi prøver at gøre det. Ordet er jeres. Værsgo. Skal jeg lige tage nogle af de blomster væk for det? Du får stadig ikke. Jamen tak, og vi skal nok holde os til tidsrammen, ikke også? Jo, jo, det skal vi da, ja. Tak fordi jeg må gøre det her. Det er jo fuldstændig inhabilt. Jeg er ganske vist journalist, men jeg har kendt Thomas i 48-20 år, og derfor er det totalt inhabilt, at jeg sidder her og skal interviewe ham, men det kan så være en fordel, at vi kender hinanden. Og i hvert fald så er jeg da til. Jeg hørte jo hos Torsten Glimmerne tale her, som gennemgik, som nævnte mange af dine film, og jeg tænkte, at det var et stort spring, der er foregået fra. Den første var jo ikke festen, det var så de største helte, som var en komedie nærmest. Men så kom dogmefilmene med billige håndholdt kameraer og alt det. Og nu sidder du og styrer et filmhold på 250 mennesker og nogle undervandsoptagelser til 2-cifrede millionbeløb, tror jeg. Og det var en stor spring på det. Ja, min opgave er at spørge, som om jeg aldrig har talt med Thomas. Det går virkelig godt. Men jeg svarer dig her, så, ikke? Som, godt. Som om jeg aldrig har mødt dig før. Ja. Jo, altså, det er et meget, meget stort spring fra festen og så til Kursk, som hedder min nye film om en russisk ubåd, der eksploderer. Og det er egentlig væsentligt sværere at lave de her film på udebane. Når jeg laver film og skriver film til historier i Danmark, så ved jeg noget om det her ting. Jeg ved noget om, hvis jeg skriver en sø om min datter og hendes veninder, der løber rundt om Gentofte Sø og drikker øl til stor gene for de fleste af dem, der bor i nærheden, så ved jeg præcis, hvor mange øl de drikker, og hvor meget de kaster op, og hvilken ugedag de gør det på. Til gengæld, når jeg så foreslår en russisk flådeofficer, at de får en vodka-sus på 100 meters dybde, så siger han, are you crazy? They will get shot. No vodka. Jeg ved ingenting om. Jeg ved intet, og jeg er fuldstændig på udebane. Og derfor er det, altså kunne sige før, at det største mod får man på hjemmebane, fordi det er ens hjemmebane, fordi det er der, man kender detaljerne. Men selvom der er alt det udstyr, og selvom det er foregår i fremmede omgivelser, så er det jo stadig personerne, vi skal leve os ind i din film. Og du er faktisk blevet rost både af skuespillere og af anmeldere for at være vældig god til personinstruktion. Kan du ikke sige lidt om, hvordan man gør det med at få folk til at virke spontane og ægte, selvom det hele er så smadret aftalt forvejen? Jo, jeg har aftalt, at han skal spørge, hvordan er det så blevet så skidegod? Jeg har betalt ham inden for at sige det. Nej, det med personinstruktion og skuespillere er det, der ligger mig nærmest. Det, der interesserer mig mest, og det, der gør mig mest nysgerrig. Jeg synes, det er interessant at se på, hvad mennesker vil vise for verden. Og endnu mere interessant, hvad de skjuler for verden. Og det har jeg valgt at gøre til et system i min iscenesættelse af skuespillere. Hvis et menneske skal spille plørefuld, så beder jeg dem altså om at prøve at skjule de fulde, fordi det er sådan, jeg har opdaget, at mennesker agerer udenligt. Så går de rundt meget stift, og så åbser måske min hånd falder på et tidspunkt, men ellers forsøger de at holde på formen og skjule det, som de virkelig drejer sig om. Det har været en hobby for mig, siden vi boede sammen i kollektiv. I hele år, og du indgiver den af. Det var sådan, og hvor der jo jævnligt var, at skulle flytte nye mennesker ind, og som altid blev smadret, smadret søde, da de sad der til ansættelsessamtale, og så sad jeg altid og tænkte, hvad sker der så om 14 dage efter 3 dage smart, når jeg møder at blive købt det søndag morgen. Den sandhed har jeg altid været på jagt efter, og derfor har jeg en naturlig interesse for det. En naturlig interesse for at skabe
todimensionelle mennesker, og måske derfor, at det er gået mig godt i forhold til det med skuespil. Nu kommer du selv ind på din opvækst. Altså, vi ved jo fra H.C. Andersens forfærdelige barndom og Ingmar Bergmans noget strikte opdragelse, at der kommer bedst kunst ud af en dårlig barndom. Nu har vi så gjort, hvad vi kunne for at... Synes du, det er et passende spørgsmål? Ja. Men du var faktisk selv ind på det nu, at du har... Jeg synes faktisk, jeg havde en glimrende barndom, hvis jeg startede med at sige. Skilsmisse og sådan noget med en eller anden. Ja, ja. Men jeg har brugt min opvækst i kollektiv på den måde, at det meste af det, jeg har foretaget mig siden, har været i store tossede grupper. Altså grupper af mennesker, der kaster sig ind i noget, som ikke har prøvet før. Kollektivet var et sted for mennesker, der gjorde noget, man ikke havde gjort før. Det var et brud på familiemønsteret at flytte ind i sådan et hus sammen. Det var frejt og imod normerne, og I havde det virkelig, virkelig sjovt. Og den form for samarbejde og mod i en gruppe har jeg forsøgt at forfølge siden. Dogmebevægelsen var, dogmegruppen var en gruppe af mennesker, der kastede sig ud fra en klippe, uden at vide, om der var vand i bassinet, på fuldstændig samme måde, som I gjorde. Og hvis du ser på min film, Kollektivet ikke mindst, men også Festen og andre mine film, er det altid portrætter af grupper og gruppedynamikker. Så jo, jeg har været dybt præget af det, ja. Men jeg må sige, at jeg nød at bruge det. Jo, godt. Men du har også været inde på to-tre gange nu, mens vi har siddet og talt sammen i nogle få minutter, har du nævnt fuldskab. Og måske skulle vi afslutte den her meget korte samtale med, at du fortæller en lille smule om, hvad du skal lave, når ubåden er druknet eller eksploderet, og den film er færdig. Ja, min tanke er jo at lave en film om druk. Det er en hyldest til alkohol, og jeg finder det ret passende, når nu vi er i den kommune, der drikker mest. Ja. Og skrive den her. Derfor der er hjemmehjælp hver uge. Til og i kommunen. Så det er, mit næste projekt er en undersøgelse af, hvorfor det er så forbudt at drikke, og hvorfor vi dog alligevel gør det så meget. Og det håber og tror jeg kan blive en ret munter affære. Så ja, det vil jeg så arbejde på. Uden for meget research. I mellemtiden vil jeg arbejde på at få flyttet vores plankeværk et par meter ind på bagbogens grund, sådan at vi kommer til at bo i Gentofte Kommune, for vi får nemlig brug for det. Men Thomas, tillykke med prisen, og ja, det var det. Tusind tak.